Hej. Ja. I dag der vil jeg lære jer, hvordan man glatter sit hår rigtigt. Det du skal bruge, det er sådan en spænde, eller noget du kan sætte dit hår fast med heroppe. Et glatjern selvfølgelig. Mit det er med keramiske plader, så det bliver mere varmt og hurtigere varmt. Du skal bruge din egen hårbørste, og en kam. Jeg har en med både tykke og tynde sider her. Jeg vælger at bruge den med, den med meget mellemrum og den med lidt mellemrum. Jeg vælger at bruge den, der er lidt mellemrum i, fordi at det er sådan lidt mere, Til at starte med, så tænder du dit glatjern, så det kan ligge og varme op. Det ligger bare lidt på mit bord. Så rækker jeg lidt mit hår igennem. Og jeg kan se, at det var glattet i går, så det er stadigvæk sådan lille glat. Men så tager du dit hår sådan om bag din øre. Eller nej, sådan her var. Det må du selv vælge. Så tager du ved øret og tager alt håret rundt om her. Og skiller det ad om på den anden side. Altså, så du får sådan en hestehale med noget hår hængende ned. Så snurrer du bare dit hår op af sådan her. Det kommer ikke til at være så pænt, det ved jeg godt. Men det kommer ned igen. Og så snurrer jeg det bare. Og sætter spændet fast. Så det holder på håret. Så har jeg det her hår her. Det rærer jeg lige igennem med min hårbørste. Kammen, den skal du bruge bagefter. Og det er vigtigt, at du kun rærer i det hår, der hænger ned. Se, nu fik jeg lige noget med her, der skulle være her. Sådan her. Så det kommer til at se sådan her ud. Og så er det rigtigt helt. Og mit glatjern, det er varmt. Så begynder jeg simpelthen bare at glatte det i nogle små totter. Det er lidt svært at gøre herom på bagsiden, men sådan er det. Så glatter du det simpelthen bare, til du synes det er glat. Og jeg vil bare lige sige, at mit glatjern også, det er faktisk her varmt, så det brænder lidt i min nakke. Men du synes det er glat nok så. Og det er vigtigt, at du rærer håret før du glatter det, ellers så har det ikke nogen effekt at glatte det alligevel. Ja, så tager jeg lige kammen. Og bærer det lige igennem. Så er der nok noget, der vil blive lidt elektrisk, men det er fint nok, fordi så er det faktisk bare mere glat. Så bliver det sådan lidt mere glat. Så tager du den her ned. Og det skal ræs. Det rærer vi lige. Og det er vigtigt, at det hår her det ikke falder ned i det andet, så det holder vi lige på. Ja. Sådan her. Og da mit hår det er meget tykt, så skiller vi det lige ad igen. Så jeg tager simpelthen bare den øverste tot her. Sådan her. Og snor den igen. Og sætter det fast. Og det er ikke så pænt, jeg ved det, men det skal også kun lige sidde heroppe. Ja, okay, det er ikke så pænt, jeg ved det godt. Nå, men det rærer vi lige en til. Det hele. Wow. Nu fik jeg noget af det med ned herfra. Vent lidt. Vi sætter lige det her op igen. Sådan her. Sådan her. Og jeg sætter lige fast på noget heroppe. Sådan der. Det rærer du lige herom. Og det er vigtigt, at du rærer det sådan i etager. Eller du glatter det i etager, bare for at dit hår det bliver glattet ordentligt. Og ja, så begynder du egentlig bare at glatte det igen. Så du synes, det er glattet nok. Og ja, mit glatjern, det er rigtig, rigtig varmt. Ja. Du glatter det egentlig bare, så du synes, at det er glat nok.
Sådan der. Mit hår det blev glattet i går. I skal nok glatte det lidt mere, hvis jeres hår det ikke er blevet glattet. Men ja. Så rører jeg det lige igen. Og så bliver mit hår rigtig, rigtig glat, som I kan se. Fordi det er keramiske plader der på. Og ja. Så tager du den sidste tot herop, og den bliver du nødt til at holde i. Og så rører du den. Og det er vigtigt, at du rører den, fordi så er der ikke noget filter i håret. Eller hvad du så kalder det. Jeg kalder det så hårfiltret. Og så glatter du hele håret. Og du rører det lige ned sådan her. Sådan her. Så glatter du faktisk bare hele håret igen. Ja, det kan godt tage lidt lang tid at glatte det ordentligt, men det bliver til gengæld glattet ordentligt, og jeg kan love dig med garanti på, at dit hår det er glat resten af dagen. Og selvfølgelig, hvis du skal det her om morgenen, jamen så skal du nok lige stoppe lidt før du plejer, eller så skal du gøre det lidt hurtigt, fordi at det kan godt tage lidt tid. Og ja. Så rører du det lige igennem igen med din kam, fordi at så bliver det nemlig meget, meget glat. Og meget elektrisk. Og så har jeg så noget til at putte i håret. Det er sådan noget fra Joico, tror jeg det hedder. Det er sådan noget, man trykker ud, og så har man sådan, og så smører man det sådan i håret. Men det gider jeg ikke lige til at smøre i nu, fordi at det er så fedtet ud. Så ja, håber I